Clausen, det er det der med, at de skal trykke inden for samme sekund, ikke? Og dem, der tæller inden for samme sekund, som det er normalt computerboksning, der havde den anden vundet flest. Men hver enkelt dommer, der havde de fire altså trykket flere til den anden tosse. Og vi er klar til eftermiddagens fjerde kamp i rødt hjørne. Michael Møllenberg, Gitte Leier, bokseklub. Og i blåt hjørne, Henrik Lidsmose, Næstved bokseklub. Kun den der op, vi skal. Vi skal slet ikke se på det. Nej, vi skal lade være at kigge på det. Det er også at sige, at vi er nødt til at tage de point af, fordi det kan jo give noget... Jeg spurgte lige... Nej, overhovedet ikke. Satan, det giver kæmpe... Seerne kan slet ikke finde ud af noget. Det tæller slet ikke. Det tæller slet ikke, fordi så har han vundet ham i det røde hjørne. Ja. Det er det. Det er meget, meget logisk. Logik. Du. Ja. Første omgang. Vi har det. Vi har det deroppe. Har du stoppet den der nu? Okay. Det er bare utroligt, hvordan kan der blive scoret så mange penge, uden at de ikke er bare et af dem rammer? De rammer ikke hinanden, var det? Ej, men det er alligevel utroligt, ja, ikke? Ja. Nej, det må du slet ikke, fordi det er computeren, der kører hele tiden. Nå, den tager ikke, ikke stoppet, mand. Den tager ikke stoppet, mand. Så tager vi et andet op. Han har deltaget i 20 landskampe.
Han er Sjællands junior og dansk juniormester i 91 og i 92. Sjællands seniormester i 95, 96 og 97. Dansk seniormester i 95 og i 96. Så er det en gang nordisk mester som junior og to gange nordisk mester som senior. Så er bokset bronze i Tammer. Tournament i Finland i 94. Guld i Norge i Boxkop i 94. Sødkøb i Hækkenbox i 93 og 95. Ej, mand. Hvad? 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 Han er rystet, mand. Han er rystet. Kom nu. Hvad hedder den læge? Han hedder Grøn. Jesper Jespersen. Forbi Michael Mølmer, dansk mester Henrik Lidsmos fra Næstved, talt ud, totalt færdig efter en dramatisk, ikke særlig velbokset kamp. Men her er altså Michael Mølmer slog til for alvor, Henrik Lidsmos Næstved regulært talt ud nede på canvasen. Får det igen her, kanon venstren har allerede truffet fra Michael Mølmer, han er godt klar over, at den ramte rent. Der er den, og det er netop som Næstved-bokseren er på vej frem og dermed totalt udsolgt. Men heldigvis er han oppe igen, lavede en stor fight ellers og gav den mange dobbelte danske mester Michael Mølmer kamp til stregen.
Så kan de bruge den med et oplæg i nyhederne, hvis de vil, de blodtørstige sataner. Ja, blodet er herrekamp. Så er vi klar, Jesper? Ja, klar. Bent, nu skal du ikke komme andre mere, fordi nu speaker vi. Okay, honey. Vinder på knockout i anden omgang, Michael Løbenberg i den lejre. Morgen en, han selv fik under øjet der. Medaljerne bliver overrakt af direktionssekretær Torben Hansen fra Næstved i Skonsobank. Det er faktisk bare og han gør nu de dybe fælles af de skubæk. 1997 i bantamvægt. Og han får guld fra top, og han får en pokal, en diplom og et erindringsplads fra Næstved. Og selvfølgelig fik Henrik Lidsvogel sin sølvmedalje og erindringsplads. Og jeg skal stadig sige til de officielle, der har kommunikationen til hovedet, i forbindelse med at skrive indstillingen om at rette henvendelse til Preben Bandsted modsat Fiberbordet.